rotation med håndledene, og så flyer vi ud i sådan en vingebevægelse herude, samler skulderbladene, skyder brystet frem, og herude strækker vi altså hele brystmuskulaturen her, som er meget, meget vigtig, og puster ud i det, vi så kører den ind igen. Vi må gerne tage lidt mere tempo på det, det må gerne være sådan et standard tempo her, sådan 1-2, og så tæller vi igen til 1-2 på vej ind. Men med vejrtrækning fuldstændig som Camilla gør her med at suge luft ind gennem næsen på vej ned og puste ud i det, vi samler den igen. Og det vi skal have nu, det er, at vi skal have en rygøvelse, en bagsideøvelse, også kaldet træk. Og vi arbejder med at ramme den øvre del af ryggen herover. Derfor så starter vi med at have håndtagene ind til brystet. Så går vi ud i de strækte arme i TRX'en her. Og så laver vi så et træk, men tager albuerne op af så højt op som muligt her, så vi rammer den her øverste del. Det er vigtigt, at vi har spændt maven, men vi ikke har for meget bøjning her i ryggen, så vi skal lige aktivere maven en lille smule mere, ballerne lidt mere, og brystet lidt mere frem. Sådan der. Godt. Så vi rammer den her øverste del af ryggen heroppe mellem skulderbladene. Og herfra går vi så ned igen i strækte arme. Nu prøver vi at sætte lidt gentagelser på, laver en udpustning i det, vi trækker herop. Og igen kører vi sådan et standard tempo her. Vi kører 1-2 og 1-2 på vej op. Og suger luft ind gennem næsen på vej ned og puster ud på vej op. Så vi virkelig kan mærke det i ryggen her mellem skulderbladene. Det ser rigtig godt ud. Det er vigtigt, at vi sidder i sådan en V-position her, hvor vi har nogenlunde 90 grader i den her, og så kører fra side til side. Rigtig mange mennesker glemmer at flytte fokus med, men det er meget, meget vigtigt for at få det rigtige twist. Det er også vigtigt for at få det her twist i vores ryggrad. Sindssygt vigtigt, hvis man har et stående arbejde, at man virkelig får twistet ryggraden her, og får brugt de her skrå mavemuskler, vi træner ved den her. Det vi skal nu, det er, at vi skal lave en øvelse til armene. Vi skal have en omvendt bicep curl, en reverse bicep curl, hvor vi både træner underarmene og vi træner biceps forsiden af armene her. Vi starter med at have et godt greb rundt om stangen. Vi har det, der hedder reverse greb. Det vi bruger her er sådan en curl stang eller en easy bar, som det også kaldes. Det der er vigtigt, det er, at vi har albuerne ind i siden, og så løfter vi den op i det, vi puster ud, løfter vi den op herop til, med stadigvæk med albuerne her ind i siden, dem har vi presset ind i siden, sådan der, og så sænker vi den igen lige så stille. Sådan der. Og et almindeligt tempo her vil igen være det her E2 tempo. Man kan godt, hvis man gerne have lidt mere for pengene, så lave en meget langsommere sænkning af øvelsen her. Det der er vigtigt, det er, at man som sagt har albuerne placeret ind i siden hele tiden, og man ikke trækker den op med ryggen, som man ser rigtig mange gøre i fitnesscenter. Men man vælger en vægt, hvor man kan gennemføre den hele øvelsen helt op, og stadigvæk have albuerne ind i siden og helt ned i strækte arme, så man også får begge muskler, der er i bicepsen her, til der her i forsiden af din overarm med. Samtidig rammer vi også ned i underarmen. Meget vigtigt, hvis man har et arbejde, hvor man bruger hænderne, at få trænet underarmen, som man skal bruge, når man aktiverer musklerne ud i hænderne rigtig meget. Meget, meget godt. Det vi skal træne nu, det er, at vi skal lave en øvelse, som er rigtig god for grebsstyrken og underarmen hernede. Har man et arbejde, hvor man skal bruge sine hænder rigtig meget, så er det vigtigt at få trænet hænderne og underarmen. Og derfor så laver vi det, vi kalder en wrist curl. Så det er sådan en stille og rolig bevægelse. God idé at bruge elastik. Man kan også godt bruge en vægtstang eller håndvægte. Men vi sørger for at lade hele underarmen ligge nede på låret, og så har vi sørget for, at vi starter med en strækt elastik, har sådan et greb her, et overhåndsgreb på elastikken. Herfra bevæger vi den lige så stille op, eventuelt på en udpustning, så vi puster ud på vej op, i det vi laver den her, så vi virkelig kan mærke det i underarmen og gerne ud i håndleddet her. Det er en rigtig god måde at træne sener og muskler ud i hånden på også, at vi får en stærk underarm. Først så tager vi sådan her til den ene side, bagefter så vender vi hånden om, så vi ligger med overarmen ned mod låret, så vi træner til den anden side, så vi her kan se her ind på den inde i, kan man sige, på den anden side af armen, skal vi kunne se muskler og sener lave bevægelsen her. Stadigvæk samme øvelse, en wrist curl. Sørg for at få yderpositionerne med, hvis vi gerne vil være rigtig stærke i den her. Det er selvfølgelig vigtigt, at vi tager den til begge hænder, også selvom vi føler, at det kun er den ene hånd, vi bruger på det arbejde, man eventuelt har, så er det vigtigt at få til begge hænder også, vi aldrig træner uregelmæssigt her. Så lægger den ned på armen, og så kører vi op i wrist curl. Sådan, og vi vender den om.
og kører op. Det er den anden vej her. Det er en almindelig wrist curl. Sørg for, at albuen er lagt ned her, og vi stadigvæk sidder ordentligt med en ret ryg, når vi sidder ned og laver øvelsen her.